velkommen tilbage til vores kanal. Vi sidder lige og nyder vejret. Det har jo ikke været så godt vejr de sidste par uger. Kun den her uge. Altså, det er faktisk kun den her uge, det ikke har været særlig godt vejr. Fordi det er rigtig dejligt vejr. Ja, den sidste uges tid har det ikke været så godt vejr, men ellers har det faktisk været rigtig lækkert vejr. Og nu er solen endelig kommet frem igen, så vi sidder lige og nyder vejr. Og jeg skal bade med mamma og fire kommer. Ja, hvem kommer i dag? Mamma og fire, mamma og morfar. Amalie og Sofia kommer hjem i dag. De skulle først have været hjemme i morgen, men de kommer hjem i dag. Og så kommer de faktisk hen til os og skal sove hos os, Amalie og Sofia. Ja, så de kommer faktisk her om en times tid. De kommer faktisk lige til aftensmadstid, så jeg laver noget aftensmad klar. Vi skal have... Kan du huske det? Vi skal have kyllingekage. Så jeg laver kyllingekage klar til, at Amalie og Sofia kommer her. Om en times tid. Og så ses vi der. Fordi jeg har rigtig tilstand på det, fordi at solen stiller nogle lande, men andre tager lige. Men vi ses her om en times tid. Time. Farvel. Så kom alle fire. Ja. Har I haft en god, sommerhustur i Marielas? Ja. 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 Ej, hvor godt. Jeg har også. Du har ikke skat. Jo, jeg har. Hvad har I så lavet i Marielas? Jeg har badet. Vi har badet. Ja. Ja, I har haft pool i jeres sommerhus, ikke? Jeg har slet ikke badet. Malle har lært at svømme. Ja, uden armbind og uden en badering. Og jeg har lært at svømme med uden en badering, bare med armbind. Fordi min badering var springet i luften, Sofia. Var den sprunget i luften? Sofia, du kunne gøre det i forvejen. Gør det med armbind. Nej, jeg var bange. Synes I, min mad er god kyllingekage? Ja. Det var godt. Nam. Nu skal vi bare hygge, Pia. Skal jeg åbne den der, Sofia? Ja. Nej, det er jeg. Kan du? Det tror jeg. Skal jeg lige rykke den her ind? Kom så, stærke. Kunne du? Ej. Det kunne jeg også. Ej, hvor vildt. Hvor er det godt. Ej, den skyller jeg lige. Nå, nu skal vi bare hygge med lækker mad, og så vender vi tilbage. Hej Pia. Hej. Hvor ser det bare hyggeligt ud. Ser virkelig, hvor er det dejligt, I vil komme og sove med alle jer fire. Og I har spist alt muligt lækkert. I har også spist kinderæg. Hvor er det hyggeligt. Godmorgen, Pia. Godmorgen. Har I sovet godt? Ja. Åh, det var godt. Jeg har godt i dag. Ja, og jeg har lavet mini-pandekager til jer. Pas på, de kan godt være varme. Mm. Og så er der syltetøj og sukker. Og der er også nogle boller. Vil I have en bolle, eller vil I starte med pandekager? Jeg vil starte med pandekager. Det vil jeg også. Jeg laver pandekager. Yeah. Sukker tak. Sukker tak. Jeg vil først tage. Og så mig. Nej. Yeah. Det var mig bagefter mig. Og så mig til sidst. Ja. Har I sovet godt, Pia? Ja! Yeah. Er det ikke? Hvor er I søde. Kan I godt lide, når jeg laver sådan nogle mini-pandekager til jer? Ja. Yeah. Jeg har lyst til at være store. Vil du have det her, at de var store? Ja. Yeah. Jeg kan bedst lide, når de er lille. Okay. Du kan bedst lide, når de er store. Jeg skal kan det være, at jeg skal lave mellempandekager. Bed om sukker. Tak, mami. Selv tak. Ja. Så spørg på at høre, om de er gode, Malle. Hallo. Oh, godt. Skal jeg hjælpe dig, Sofia? Ja. Har du drejet på den? Næh. Du skal lige huske at åbne den her, og du skal lige huske at dreje på den. Så ligesom mig. Ja, så tror jeg, de kommer ud nu. Det gør. Perfekt. Ja. Er det ikke mig? Hvad sagde I? I sagde bare, at de var gode. Ja. Er de mega gode? Jeg kan se på Holly, de smager mega godt. Mm. Du skal lave dem næste dag. Jeg spiser. Ej, I må spise lige så mange I vil.
Det er jo sommerferie. Det er stort. Er det ikke dejligt at have sommerferie? Jo. Må jeg bede om sukker? Det er bitte dårligt, at du skal lade dem næste dag. Ja. Det er virkelig. Må jeg bede om sukker? Og det er bare fedt at have sommerferie. Ja. Nå, Pia, det regner jo i dag, så må det være filmhyggedag, yeah. og måske vi skal spille nogle spil. Hvem er det der klovnespil? Ja, det der klovnespil, I spillede sidst? Ja. Yeah. Det kan vi sagtens finde ud af. Okay. Nå, nu skal jeg nok lade jer spise morgenmad. Mm. Mm. Hej, Pia. Ja, yeah, hej. Jeg har lige været i center, mens at Brian har holdt øje med jer. Er det gået godt? Ja. Yeah. Det var godt. Og jeg har lige købt en lille gave til jer, men nu kommer det store spørgsmål. Jeg har købt en gul, en lilla og en lyserød. Kan I blive enige om farverne? Lilla. Gul. Nej. I er jo helt enige. Altså, fire er så gul, og min er lyserød, og så har lige så lilla. Så er det rigtigt? Nå, men så vil jeg trække... Min er allermest lyserød, og har lige så allermest lilla. Så trækker jeg en ud af gangen her. Jeg har lige gemt dem. Så må vi se, hvis deres. Det var Hollis. Må jeg lige prøve at se den, skat? Det er en lav. Ej. Er det ikke sjovt? Så må vi se, hvad for den næste. Er der andre figurer? Det er Mellis. Det er Mellis lav. Og tror jeg, der er flere? Ja. En. Sofie. Yeah. Og Sofias følehorn sidder fast. Sådan. Ej. Hvad siger man så? Fire følehorn har du. Jeg har denne her. Hvad siger man så, Pia? Ej, du har en gul mund, jeg har en rød mund. Tak. Ej, det var så let. Men nu skal vi til noget rigtig sjovt. Her for ikke så lang tid siden, der købte jeg jo en kæmpe ballon, der er over 2,5 meter lang til Holly. Og jeg tænker, om vi ikke skal prøve at puste den op nu? Yeah! Nå, Pia, så er vi klar til den her, jeg købte for noget tid siden. Det er en super kæmpe ballon. Og jeg er egentlig bare super spændt på, at vi skal have pustet den op nu. Jeg er godt nok spændt på, hvor stor den ballon er. Hvor stor er den? Den skulle være kæmpe. Oh my god! Den er stor. Oh my god, den er stor. Lad os prøve at få noget luft i den. Pia, så kommer ballonen! Vi har den ind! Vil I have den ind? Ja! Oh my god! Det kan jo ikke være her i. Så skal I hive den. Så skal I hive den. Jeg må heller ikke røre ballonen. Så hive den op af, Pia. Skal man så gå under den? Ja, så skal man gå under den, og så hvis den vælter ned i ens hoved, når man går under den, så er man død. Limbo, limbo, leg.
weekenden? Hygger I, piger? Ja. Var det ikke også virkelig sjovt at lege med den store ballon? Mm. Og I har jo fået lov at sove her en gang mere. Mm-hmm. Så hvis de søde følgere vil se det, så kan de jo se med i næste video.